Her har vi en af de helt gode springere, som jeg har haft siden hun var 2 år. Jeg købte hende på en auktion. Og hun har også en super afstamning. Jeg købte også moren, som var efter Bøgårdens Graf Staccato, som så er morfaren hertil. Og hun er efter Leonardo, Limaro. Super dejlig hoppe. Mega smidig, modig, forsigtig. Den har scoop. Den er nem at håndtere. Den er nem at ride. Den er hurtig på pedalerne. Hun springer alt lige fra vand. Stor vand, lille vand, mur. Hun har også forsigtigheden. Hun er opmærksom på tingene. Og så vil hun bare det her. Altså en rigtig, rigtig god springhest, som jeg også vil have lidt penge for, hvis der er nogen, der er interesseret. Hun er 1,66 høj. Hun vokser måske en lille smule. Jeg er 1,70 høj på billeder og foto og video og det hele her. Hun har gået lidt LC'er og skal til at gå LBLA. Hun har været reddet, siden hun var 3 år. Bare let. Men nu er hun så ved at være i fuld træning. Hun er 5 år nu, så hun er heller ikke ødelagt eller presset eller noget som helst. Som I kan se på videoen her, så springer hun uanset vejret, uanset bund. Selvfølgelig en lille smule forsigtig, men det er jo kun godt. Hun har været i røntgen med ingen anmærkninger i december 2015, og der har hun også fået fjernet en ulvetand. Og det er alt, hvad hun har fejlet. Og for fjernet en ulvetand, hun går på fold hver dag sammen med 3 andre tøser. Og en hest, som hvis jeg havde råd, så beholdt jeg den. Eller delte den med en. En rigtig god hest. Og hende vil jeg have 100.000 for på det nuværende tidspunkt. Og når hun bliver bedre, ja, så stiger prisen. Så ring til mig.